Hej alle sammen og velkommen til dagens video. I dag skal vi åbne min nye Peach-figur, jeg har fået i julegave. Der er 3 styks, så jeg tænker vi starter fra en ende af. Det her det er Prodigy. Jeg håber virkelig jeg har udtalt det rigtigt. Lad os se om det er noget godt. I får selvfølgelig lov til at kigge først. Ups. Sådan her ser den ud. Den er super sej. Jeg kommer lige herned igen. Og med den medfølger der den her. Ja, det var den første. Så er den næste. Morten Mønster. I får lov til at kigge først. Yes. Der følger forresten også sådan en fin lille plakat med. Dem kan jeg lige vise til sidst. Sådan der. Sådan. Sidst, men ikke mindst, Nelly. Bare så fint. Der følger også sådan en lille plakat med, og det gjorde der også i den anden. Lige fisk den op. Ups. Så lige får plakaterne ud. Den ser sådan her ud. Den med Brad. Den med Nelly ser sådan her ud. Og jeg har jo den med Alexander derhjemme. Der er også en video på det. Fordi Alexander og Nelly, de er jo kærester. Og så den med Morten. Den er så fin. Og så er der de her serier. Figurer, du kan samle på. Altså figurer fra serien. Så fint. Jeg vil sige tusind tak, fordi du har set med. Husk at like og subscribe, så ses vi igen snart. Hej hej.